her video er ligesom en slags besvarelse på, på nogle spørgsmål, som jeg har fået rigtig, rigtig, rigtig tit. Et af dem det er, må vi se Marie? Kan Marie ikke være med i en vlog? Kan Marie ikke være med på din livestream? Og så videre, så videre, så videre. Vi gør det her én gang. I får lov til at se Marie én eneste gang, og så slut. Indtil hun bliver gammel nok til at bestemme noget som helst. Men I får lov til at se Marie lige nu, som hun ser ud lige nu. Okay? Kom med, skal du kigge op? Jeg kan ikke koncentrere mig. Det er min skat. Med et par ryg og solbriller. Okay. Så er det ud af vejen. Så er der mange, der spurgte, Brian, hvorfor sletter du første kommentar? Det skal jeg fortælle dig. Det gør jeg, fordi jeg synes, at der omtrent ikke er nogen som helst mere nederen ting, man kan skrive på en video. Hvis man skriver på en video, hey, dit sprogbrug fornærmer mig rigtig meget, og jeg har lyst til at køre ud over en skrant, når jeg hører din stemme. Så får jeg noget ud af det. Hvis du skriver, hey Brian, pisse sjov video, jeg synes det var genialt. Så får jeg også noget ud af det, for så ved jeg, jamen, det er noget folk godt kan lide. Men hvis du skriver første, så får jeg det ud af det, at jeg ved, at du var den første, der kommenterede. Og ofte så de folk, der skriver først, der er ikke engang nummer et, altså. Og de bliver slettet alligevel, og det er fedt, fordi nu der er nogle folk, der sådan begynder at kommentere på det, sådan, ja okay, fedt nok, men din kommentar bliver slettet, bare vent, ej, det er sådan noget. Og det gør den, og jeg gør det stadigvæk. Og det er fordi, jeg synes, det er det mest nedre, man kan skrive på en video overhovedet, for der er ikke nogen grund til det. Det er fuldstændig spildet min tid, det spildet din tid, det spildet alle folks tid, så lad være med det lort, det er fucking irriterende. Og så er der mange folk, der sådan har kommenteret på hele den her sag med Spørg Kasper. Og grunden til, at jeg ikke svarer på det, er, at jeg ikke gider give det mere opmærksomhed. Men nu kræver I det, fordi nu er der så mange, der har skrevet fucking privatbeskeder til mig, om jeg har set hans nyeste video, og hvad har du set det, og ding ding. Og de har skrevet privatbeskeder til mig, og de har skrevet kommentarer på min video, som overhovedet ikke har noget med det her lort at gøre. Men så sådan et, ja, jeg har top comment på den, sidst jeg kiggede. Så ja. Det ved jeg godt. Prøv nu lige at undersøge sagen lidt. Og så hele den her sag med fucking Vistasæk. Gå nu væk med det. Jeg ved godt, at de tager æren for at have lukket Dansk MC. Hvilket i sig selv sådan er ret væsen. Hvorfor i alverden skulle vi give dem mere opmærksomhed? Jeg mener, de har taget rimelig meget opmærksomhed allerede. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg har set en video i dansk YouTube-regi, hvor der ikke var kommenteret et eller andet med hacking. Kom nu ind i kampen, lad os snakke om noget andet. I giver dem lige præcis det, de vil have. For hver eneste gang, der er en af jer, der nævner deres navn, eller når jeg nævner deres navn, whoever, jeg sidder faktisk og gør lige præcis det, som jeg siger, jeg synes, man ikke skal gøre. Jeg synes, man ikke, de skal have opmærksomhed. Men jeg er nødt til at give dem den her smule opmærksomhed for at forklare jer, at vi skal lade være med det. Fordi hver eneste gang, vi ignorerer dem, jo mere vi ignorerer dem, jo bedre. Fordi det, de vil have, er opmærksomhed. Eller det han eller hun vil have, for jeg tror ikke på, at det er en gruppe hackere. Jeg tror heller ikke på, at han hun har en IQ på over 40. Fordi hvis han hun havde det, så havde han hun lukket min fucking kanal. Men det kan han hun ikke. Jeg er træt af trusler fra fucking tarts, der siger, ah, men min ven han siger, at han vil lukke din kanal. Og jeg vil bare lige sige, nice knowing you Brian, fordi jeg ved, at han er god. Bring it on! Hold nu kæft, don't talk about it, be about it! Hvis du vil lukke en kanal, så fucking luk den! Hvis du er en rigtig badass hacker, så gør du det, at du kommer ind på en persons kanal, og så lægger du en video op, hvor du siger, jeg var her. Og så er det eneste, du gør. Du sletter ikke en skid, du gør ikke noget som helst. Men det kan tarten ikke finde ud af, fordi vi kunne jo se på den video, han lavede op, og han forklarede, videoen hedder, hvorfor vi hackede Dansk MC, men vi vil ikke lige sige det. Det er fordi, de ikke havde tid til at finde på noget, for jeg tror ikke på, at det var dem, der har gjort noget som helst. Det kan også godt være, at det har været dem, der har gjort noget som helst, men de er ikke hacker, det er script kiddies. Og der er altså en forskel. Fordi en hacker ville aldrig sådan gøre sådan noget der ved en ganske almindelig fucking YouTuber, som knokler røven ned i bukserne for at underholde en hel masse mennesker. Jeg kører ud på tidsspur lige nu, det ved jeg godt, og det er jo ikke meningen, vi skulle snakke om det her og sådan noget, men vi tager lige. Eller vi tog lige lidt af det. Fordi jeg synes helt ærligt, at vi skal prøve at give dem så lidt opmærksomhed som overhovedet muligt. Hvad fanden er det, der ligger der i?
Ida Maries tegninger. Se, den her tegning fortjener langt mere opmærksomhed end fucking Vistasæk. Fordi det her, det er kunst, og det andet, det er en flok små fucking tabs, der bare gerne vil have opmærksomhed. Fuck Vistasæk. Hild tegningen! Jeg mener bare, at jeg synes ikke, vi skal give dem mere opmærksomhed. Og hver eneste gang, I skriver deres navn, hver eneste gang, I henviser andre folk til dem, så giver I dem opmærksomhed. Kan vi ikke lave sådan en slags stille aftale om, at nu lukker vi alle sammen røven om det der hackerpis der. Og hvis det lykkes dem at hacke en eller anden, ja, så lykkes det dem. Whatever. Eller hvis det lykkedes at få dem, hvis det lykkedes for dem at få nogle andre til at hoppe på at downloade en keylogger til sin computer og så ikke have aktiveret totalsbekræftelse, som jeg så også lige synes vi skal komme ind på nu. Alle jer som har en YouTube konto som jeg rent faktisk bruger til noget, I har højst sandsynligt den tilsluttet til jeres Gmail. Lige nu, lige mens den her video kører, så går I så åbner I jeres Gmail i en ny fane i jeres browser. Bare gør det nu. Jeg venter lige 3 sekunder, så I lige kan komme i gang. Og til andre, så kan jeg lige sige, at hvis I ikke bruger Gmail til jeres YouTube-konto, så ved jeg ikke, hvordan I gør det her. Men der må være en guide til det. Men jeg ved, hvordan man gør med Gmail, og jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange, der bruger Gmail til deres YouTube-konto. Er I ved at være klar? Okay, dem med Gmail'ene er ved at være klar. Godt så, nu skal I høre. Så går I højre hjørne, i øverste højre hjørne, sådan heroppe omkring der, cirka. Der har I sådan en lille profilbillede på jeres, i jeres Gmail. Ved siden af profilbilledet, så er den cirka der. Er der sådan en lille, trekant. Fucker, den trykker I på, kommer den ned, så kan I gå ind i indstillinger, eller sådan en eller anden retning der. Jeg tror, den hedder kontoindstillinger. Når I så er kommet ind i kontoindstillinger, så er der en John, der hedder sikkerhed. Den klikker I på. Og så er der en, der hedder totrinsbekræftelse. Totrinsbekræftelse er god. Totrinsbekræftelse er jeres ven. Jeg skal lige rette mit kamera her, det står der helt helvede til. Totrinsbekræftelse er jeres ven, fordi den gør det fantastiske, som jeg har aktiveret, som Gex har aktiveret, som Benny One har aktiveret, som de fleste fucking YouTubere har aktiveret i forvejen. Men til de her, der ikke ved det her. Så den aktiverer det, at når der er nogen, eller når du selv prøver at logge ind på dit YouTube fra en ny computer, så får du en sms. I den sms står der nogle tal, som du skal taste ind, der hvor du prøver at logge ind. Det vil sige, at hvis der er nogen, der skal hacke din kanal og slette dit lort, så skal de have din telefon. Og jeg ved ikke mere, men jeg har næsten altid min telefon i min lomme, eller så ligger den til opladning, og så er den inden for rækkevidde alligevel. Så oddsene for, at min kanal bliver lukket, det kan man satme ikke vinde mange penge på det der. Fordi jeg tvivler på, at Tarten, som påstår, at hun har lukket kanalen, tør komme og prøve at hente min telefon. Du skal være velkommen til det. Jeg bor i Skive. Vi kan aftale sted at mødes. Hvor jeg så fortæller dig, hvad for en lomme jeg har min telefon i. Jeg plejer at have den i højre lomme, vil jeg bare lige sige. Så. Du skal være velkommen til at komme og prøve at tage den. Det er okay med mig. Men til alle jer andre derude, så håber jeg, at I finder ud af at få aktiveret totrinsbekræftelse. Også hvis I ikke har Gmail installeret på, altså hvis I ikke bruger Gmail til jer i forbindelse med jeres YouTube, hvilket jeg virkelig, virkelig ikke forstår, hvorfor I ikke skulle gøre. Sørg for at få det gjort, fordi så er det slut med det pis der. Så er det slut med at få hacket sine kanaler og alt sådan noget. Så er det slut med at miste alt det arbejde, man har brugt så lang tid på. Gør jeg selv den tjeneste at få fucking aktiveret totalsbekræftelse. Og til alle jer, der ikke ved, hvordan man gør, fordi I ikke havde Gmail, eller ikke bare hørt efter, så prøv at lede efter en tutorial af en art. Wow, nu kører kameraet! Oh my god! Kameraet var lige vel lige. Til alle jer, som ikke ved, hvordan man indstiller det, fordi I enten ikke lige hørt efter, eller fordi I ikke har Gmail. I må altså lige prøve at lede efter en tutorial på det, eller prøve at google det. Det er mit bedste forslag. Bare fucking få aktiveret jeres totalsbekræftelse på jeres YouTube-konto, fordi det er så vigtigt. Fordi det er så fucking sur røv og miste alt ens arbejde, fordi der skal sidde en eller anden tart og være tartet. Mac-tart. Okay, nu kommer solen bare for alvor. Oh my god! Jeg kan ikke se noget. Okay, så jeg kan stadig ikke se kameraet. Der var det. Okay.
Slap nu af, fucking sol, mand. Det var da utroligt. Okay, ja, det var alt herfra. Så jeg lavede lige et peace-tegn på mit ansigt, sådan der. Brian from Denmark signing off. Peace.